skal op i min rumraket for at flyve til en planet. Afsted med lysets hastighed. Det er det bedste, som jeg ved. Jeg sigter mod stjernerne. Vi kan finde frem til julemånen nummer 5. Jeg skal fikse en rumstation. For der har været en eksplosion. Jeg sigter mod stjernerne, mod stjernerne. Og jeg tænker på Lucia og lanternerne. Det er lidt underligt, men så vil til højre og venstre. Rummet er fyldt med de farligste væsner. Grønne og store, de væser og knurrer til raketten og fly. Advarsel, advarsel. Rumvæsen skyld i nedbrud. Åh nej! Rumvæsenet har sat raketten ud af funktion. Vi har ingen tid at spille.